Velkommen tilbage til mit Sly Bandicoot 2 gameplay. Og jeg ved godt, det er ikke Bandicoot, men I said it anyway. Så yes, vi skal videre, og vi skulle jo ind i det der palads, ud til den der fest, hvor vi skulle have pingvindragt på. Så lad os se, hvordan det går. Dig der, du har et andet, jeg gerne vil have. Giv mig. Ej! Hvis jeg bliver spottet, det der ikke, så det er bare... Ah, helt ærligt. Blup. Jeg skal ikke have noget mere at gøre. Fuck. Ja, det går vi det. Prøv at se. Nu er der så mange fjender efter mig, ikke? Jeg kan bare gå ind her. Og så er de bare ligeglade. Smoking nu, herre. Selvfølgelig har jeg det. Jeg er kommet for at danse. Men du har ikke taget den på. Men, hvis du bare kan sige, ja, jeg har en. Jamen, hvorfor sagde man så ikke bare det før? Og sagde, ej, jeg har en. Klædning fungerer perfekt. Der er ingen, der kan genkende dig med den på. Godt. Slet ingen. Skal du danse med Carmelita, så både hun og gæsterne er distraheret. Det eneste problem er, at hun er ret kræsen, hvad angår dansepartner. Så du skal først imponere hende. Okay, jeg ved lige, hvem det skal være. Betjent Nila, hvor ser du godt ud i aften. Undskyld, kender jeg dig? Normalt jæger jeg derhjemme i Paris. Paris? Sly Cooper? Du er vel ikke kommet her for at melde dig selv? Den gamle jernlady vil tabe sin kjole. Det lyder ellers godt, men vær med en lille dans først. Enchanté. Enchanté? What? Prøv at huske trin. Oh my god, no. Så er det din tur. Hvad hvis man gør det forkert? Jeg trykkede sgu da forkert, jeg trykkede ikke. Nå, okay, så skal man gøre det. Nej. What? For jeg trykkede forkert lige før. Gør du mig for at imponere den gamle jernlady? Ja, det gør jeg. Gør det noget? Overhovedet ikke. Oh my god. Udnytter du mig? Gør det noget? Nej. Hun må det gerne. Ding. Okay, kunne I høre det der, da jeg trykkede forkert, kom der sådan en prutlyd, sådan... Herren, det er meget elegant. Elegant. Nu bare også flyttet noget krydderi. Stille. Jeg trykkede faktisk forkert der. Der skete ingenting ved det. Jeg trykkede cirkel i stedet for trekant. Hvordan kan det være, der ikke er nogen straf for at trykke forkert? Super. Oh my god, blev færdig. Det er det sjoveste. Tak, det var vidunderligt. Det er mig, der takker, betjent Nila. Der skal jo to til tango. Ja, og tre er altid en gruppe. Nila, din ven her er en ganske fuldendt danser. Jeg forsøgte at få ham til at se godt ud. Helt ærlig, Nila. Hans evner er langt bedre end dine. Måske kan vi to tage en dans senere, frøken... Frøken Fox. Carmelita Fox. Og det ville glæde mig. Men helt ærligt, hvor dum kan man være? Han har det stadigvæk, det der fucking tyredims på hovedet. Sådan, jeg er helt vildt nem. Okay, drenge. Så er vi klar til næste fase.
Min plan om at få fat i clockwork-vingerne kræver, at vi bruger det elektriske spil over balsalen. For at tage kontrol over den, skal jeg hacke ind i computeren på Rajans kontor. Herudover skal vi bruge en ekstra stærk savklinge til at skære vingerne af statuen. For at lave en savklinge, der holder, skal jeg have Sly til at stjæle ædelstene fra hovedbønden på Rajans elefanter. Og til sidst tager jeg i marken med min fjernstyrede helikopter og udsletter paladsets jord til luftforsvar. Det skulle skabe klar bane til kuppet. Det er der ingen, der vil opdage nogensinde. Okay, lad os se. Vi skal lige... Åh. Jeg ved ikke, hvem har vi så nu, det skal laves med? Ikke nu, man bare kan... Forstyrret på min elefanter på Christo. Okay, vi lader sætte den. Vi skal derover. Vi skal opad her. What the fuck? No, stop it. Jeg kan bare gøre sådan her. Hej hej. Sly, vi må finde en måde at få Rajans elskede elefanter ud af deres fold. Jeg ved det ikke, Bentley. Den dør ser ret tung ud. Måske kan jeg kravle ind gennem hullet under trinene der og finde en alternativ rute. Åh, det er snyd! Farvel! Det lyder farligt der. Rotterne, du skræmte! Løb op og skræmte elefanterne fra vid og sand! Nu løber de rundt og raser uden for paladset! Seriøst? Så det var det, jeg skulle gøre? Wow, han ser godt nok urolig ud. Flot klaret, Sly! Han ser mega urolig ud. Flot klaret! Juvelerne i hovedpynten, som begge elefanter bærer. Juvelerne sidder godt fast, så du skal blive ved med at hakke på den med røret, for at slå den løs. Jeg kan bruge tagene til at komme op på ryggen af elefanterne. Men det burde ikke være noget problem. Okay, vi skal lige finde et tag. Det der... Okay, der er sådan... Hvad fuck var det? Blablabla. Oh my god, why it goes so fast? Oh my god, skubber den mig. Ja, tak for liv. Det vil jeg rigtig gerne have. Smut! Lad mig være i fred. Okay, de går herover. Så kan jeg ikke lige nå den. Nej, du skal ikke opdage mig. Mange tak. Hvorfor hoppede han af? Og hvorfor hoppede han ned i vandet? Ej, men det er jo bare sådan noget spil, du gik sådan en... Når du klarer en del af det, fuck! Du skal hoppe over elefantens snabel, hvis jeg prøver på at smide dig af! Tak. For at sige det noget før. Ej, må jeg hader spil at gøre sådan noget der. Det er sådan noget... Ej, men den her mission er alt for nem. Lad os gøre det lidt sværere! Og så det eneste, de gør, det er, at hver eneste gang, du lige har gennemført en del af missionen, så bliver du smidt af. Jeg er bare sådan, ja, bare prøv igen. Se, nu hopper han af igen. Sådan, hvorfor? Det vil ingen normal person i hele livet. Altså, hvem vil gøre det?
Hvem der vil gerne have fat i de der ædelsten, vil seriøst hoppe ned hver eneste gang, de har snuppet en af dem. Det er der ingen, der vil. Ha, du ramte ikke. Du har fået alle juvelerne fra den elefant. Så eksploderede dens ting, okay. Makes sense. Oh ja. Ej, men helt ærligt, din diva, du skal ikke sidde og sparke mig ned. Det er ondt. Jeg skal op. Au, jeg blev trømmet ned af den. Jeg har brug for liv. Yes. Ja. Da-da-ding. Nej, hvor blev den der? Da-da-ding. Lyd. Hey. Dig der, du har et eller andet. Okay, hvad skete der for ham? Han bukker helt vildt. Tak. Kan lige give mig noget liv også? Nå. Det er den der, jeg har smadret allerede. Okay, der har vi den rigtige elefant. Kom nu! Jeg skal nå det! Nej! Annoying mission is annoying. Ej, men helt ærligt. Kom så! And I got it! Så, ud i vandet med dig. Au, hvad er det for noget hokus pokus shit, du har der? Hvordan fanden endte jeg med at overleve der? Det har vi har taget. Farvel. Kan du ikke give mig noget liv? Okay. Vi skal op på den 3 gange mere, så har vi den. Så nu har vi en til. Så mangler vi 2 gange mere, ved mindre vi er ninja og undgår at blive skubbet ned næste gang. Det var tæt på. Tak, kamera. Nå, så falder vi ned i stedet for. Det kan vi også gøre. Sådan en der vil jeg egentlig gerne lige have. Dig der, du har også den nice. Giv mig. En bronzemedalje. Kan vi være noget fået den for? Lad os nu prøve. Ups. Hvor bliver den af? Hvor er den der luft? Den går hele vejen derover. Jeg ved godt, det er en dum idé måske at gå herhen, men jeg vil gerne lige have den der flaske. Ja, så kan vi hoppe på den herover.
Han blev trampet ned. Jamen, ej! Yes, der fik vi den. Okay, hvorfor løb? Så lige præcis, da vi er færdige, bliver det lukket ind, og da jeg ikke opdagede, at det hele mangler. Sådan! Med disse juveler kan jeg lave en ultrahård radialsav til kuppet. Radialsav. Okay, lad os se. Vi skal op til det der hus deroppe i toppen. Er det heroppe et sted? Hej hej. Nej, jeg vil ikke. Nej! Jeg ville gerne have haft en flaske. Åh. Dumme spil. Okay. Morris' svulmende egenskaber betyder, at han ikke passer ind i nedløbsrøret. Så vi bliver nødt til at få låst op til kældervælvingen indenfra. Gennem en pålidelig kilde har jeg hørt, at vagterne har skrevet kombinationen til kældervælvingen ned under et af deres pauseborer. Så du vil have mig til at kravle rundt under dem alle sammen, indtil jeg finder den? Det var ideen. Oh my god. Ej, vi vagter, vi skriver den ned under et bord. Der var ingen, der kunne finde på at kigge. Der er ikke nogen kode. Prøv et andet bord. Åh, mange tak. Jeg troede, jeg skulle sidde og kigge efter mig selv. Det havde været pisseirriterende. En sjov. Farligt at handle med krydderi, specielt for dem, der ikke kan lide mig. Det er ikke farligt at handle med krydderi, er det jo... Hvordan kan det være farligt? Det mindre, at krydderier er et andet ord for stoffer. Ingen kode her. Den er ved den allersidste. Den ligger ved den her over. Det er der er koden. Her er den. Ja. Fantastisk. Indtast nu koden i laserdøren til kældervælvingen. Holy shit, 4, 6, 5, 8, 3, 2, 7, 1. Fuck. Hvordan skal jeg huske det? Skal jeg selv skrive det ned eller sådan noget? 4, 6, 5, 8, 3. Det kan jeg ikke huske noget. Det skulle lige mangle, at du ikke engang skal taste den. Så sidder jeg nu her og skriver det ned for ingen verdens nytte, ikke? Så sidder jeg bare her. Den kan jeg ikke huske. Så det er 4, 6, 5, 8, 3, 2, 7, 1. Jeg er garanteret mega ung, det er ikke? For nu går jeg hen til der, hvor man skal taste koden. Og så skal jeg ikke engang selv taste den, så taster den bare automatisk. Ja, det gør han. Fuck yeah. Så du kan lukke mig og Murray ind. Ej, der er laser. Det må gøre ondt. Okay, det er så den der, det pengeskab, vi kan åbne op for. Med Du kan ikke åbne, ja, dette pengeskab. Med flaskerne. Alle sporene udenfor, omkring det sikrede hus. Hello, you're in. Tak for at du fik brugt os indmarker. Murray godkender. Lad os komme i gang med det væsentlige. Murray godkender. Jeg kan begge computer i kældervælvingen for at få kontrol over det elektroniske spil over balsalen. Så hvad laver jeg og Sly her så? I det sekund jeg går ind på deres server, vil de vide vi er her. I er nødt til at samarbejde for at holde banditterne væk fra mig. Du og jeg, Marker. Side ved side. Murray kender ikke til frygt. Okay. Hacker niveau 6 barrieren. Hvem? Der var heller ikke nogen...
boobshoven til at ramme Sly. Kan han overhovedet dø af det her? Er der næsten? Skal vi se, har vi ikke en til? Skrueafsats. Der var den. Går videre til niveau 5 systemet. Oh shit, han... Hæh? Nej, du skal ikke ramme ham! Okay, jeg er tæt på. Skifter til... Hvad gør evnen? Skrueafsats, den gør jo ingenting. Selvfølgelig skifter han rundt. Body slam. Fire fist. Videre til niveau 3. Og der er bare ingen, der har tænkt sig at tjekke efter, hvad der egentlig er sket efter. Fordi de ved jo udmærket godt, at der er sådan et hackerangreb. Hun Sly, vil nu være med at se ubrugelig. Så tæt på. Hvad? Jamen, der var ikke noget, der ramte ham. Var det Sly, der slog mig ihjel? Seriøst? Okay. Okay, jeg skal lige bruge al den tid igen. Sexbarrieren. Okay. Ha! Body slammed. Gå videre. Okay, hvad er det der? Hop ekstra. Åh, hop ekstra højt. Hvad så? Okay. Skifter tilbage til niveau 4 adgang. Undskyld. Oh yes, I'll use you. Lol, hvordan kunne jeg ikke ramme der? Der. Okay, videre til niveau 3. Okay. Hvorfor kan vi ikke heal ham? Jeg er så tæt på. Du er tæt på. Ja. Og så til niveau 2. Stop med det. Stop. Skal jeg vise dig hele, hva'? Skal du have ild, hva'? Kan du få ild? Næsten. Har den næsten. Videre til niveau 1 adgang. Han var tæt på at flambere ham. Den er svær. Jeg kan smage den. Kom så, kom så. Ingen kan stoppe mig. Jeg har nu kontrol over spillet. Tak for wow. Min gutter. Ingen årsag. Jeg er den store fyr. Ingen kan stoppe mig. Jeg har kontrol over et spil. Oh yeah. Bum, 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 bum.
Jamen, jeg skal jo selv tilbage. Så skal jeg finde en besværlig vej ud i stedet for. Så, ud med mig. Godt, så skal vi hele vejen tilbage for den. What? Den her spar skal vi jo lige holde os ordentligt på. Oh yes, that's good. Lad os tage den med. Okay, dig derovre nede, du skal bare lige holde dig væk. Fuck. Godt, elefanterne er de dumme. Bortset fra den lige brokker så lidt der. Vi må bare ikke blive ramt af noget. Oh yeah, we have it. We has it. Ej, jeg er kunst. Oldtidsdrag. Så, og så skal vi have ham. Så skal jeg have Bentley, fordi var det ikke ham, der havde en mission hernede? Jo, det er det. Oh shit. Okay, der er størrelsesdestabilator. How does this work? Oh yeah! Men gør dem lille, på den måde. Okay. Hvor skal vi hen? Jeg er gået helt forkert. Hvorfor skal vi hele vejen derop? How the fuck? Bentley, hvad er din status? Jeg er på positionen med den fjernstyrede helikopter. Alle systemer er parate til at neutralisere deres jord til luftforsvar. Vi får brug for herredømme over himlen under kuppet. Godt, vær forsigtig. Helikopterdele er ikke billige. Der er registreret en fjende. Hey Bentley, brug den venstre analog pind til at styre helikopteren. Og tryk på X-tasten for at smide bomber. Hvis du mister jeepen med syne, projicerer jeg en holografisk retningspil. Følg den. Så du får hjælp. Hvad er det der, hvor jeg kaster på den? Den affyrer missiler. Drej skarpt for at undvige. Nej. Det er godt, den fjernstyrede helikopter. Flot, flot. Ha! Smæk! Kippen er ude af spillet, og der er klar bane til kuppet. Var det det? Dårlig animationscutscene! Okay, synkronisere urene. Dette kub kræver ekstrem præcision. Her er planen. Jeg starter det hele ved at smadre hovedbroen til paladset,
Det skulle afskære forstærkninger fra gæstehuset og forhåbentlig aflede vagterne fra balsalen, der holder øje med clockwork-vingerne. Her er noget i lommen. Sly accepterer derefter Carmelitas tilbud om en dans. Og mens alle er optaget af deres tango, kommer Murray ned i balsalen på det elektroniske spil. Når han er nede, klipper han vingerne af og tager derefter spillet op og ud. Murray skal nu sørge for at komme ud af paladset. Murray, jeg dækker dig med den fjernstyrede helikopter. Når han er forbi hængebroen, er den hjemme. Det er sådan, ja. Okay, hvem er det, du skal gå hen med? Er det Sly, som der skal starte missionen? No, det er Bentley. Okay, så skal vi lige ind og hente ham. Oh yeah, fuck up. Det er der bare ingen, der opdager noget af. De undtagelse, jeg gik ind i den der. Fuckers. You can't find me. Og han smadrede vi den så. Sådan her. Ja, det havde jeg nok regnet ud, det var henne, vi skulle. Hvor er det præcis det startsted hen? Vi skal herhen. Okay, Bentley. Murray og jeg går i position. Tror du stadig, du kan smadre noget, der er så stort? Man behøver ikke at være ingeniør for at finde ud af, hvordan man smadrer en bro. Jeg starter med at sætte sprængladninger på alle de nedre kiler. Så snart bygningerne destabiliserer, så skulle låseringene på de øverste kiler springe af. Og så kan jeg bombe alle de øverste kiler. Hvilket vil få det hele til at styrte sammen. Men hold på hat og briller, når den bliver ustabil. Vi skal bruge din hjerne i et stykke. Oh shit, vi er stadig ham der. Okay. Nej, hvorfor kommer du? Smut med dig. Skal vi herned? Så vi skal sætte sådan her. Der røg en. Broen begynder at smuldre. Hold øje med nedfaldende sten. Der er kun 2 kiler tilbage hernede. Så er der kun 1 kile tilbage. Hvad? Nå, den ramte jeg så ikke. Lol. De skal have 2 gange. Og så er der 3 tilbage. Og 2 kiler tilbage. 1 kile til, og broen styrter. Ja, så den er nice. Den står lige klar. Farvel, bro. Hvordan skal jeg komme tilbage nu? Okay, Sly. Broen er nede. Jeg varmer vognen op og gør mig klar med den fjernstyrede helikopter. Held og lykke. Men, står jeg ikke på den forkerte side? Haha! Broen ødelagt. Tag alle de mænd, du skal bruge, og se, hvad der sker. Murray, er du på din position? Yep! Det ser ud til, at Bentleys lille afledningsmanøvre har gjort det, der skulle til. Start fase 2. Jeg tager mig Carmelita og masserne. Du tager dig af det tunge løft.
Frøken Fox, jeg tror, du skylder mig en dans. Det var på tide. Jeg troede, du var gået. Jeg ventede blot på det rette øjeblik. Det var på tide! Jeg var sur, der skal have! Ej, men han er min værste rival nogensinde, og jeg hader ham, men jeg kan ikke genkende ham, bare fordi han har en smoking på. Men han har stadigvæk alt andet, han har slet ikke gjort noget for at dække hans identitet. Jeg kan slet ikke genkende ham. Du ser bekendt ud. Er du inden for politiet? Jeg har tit med politiet at gøre på mit arbejde. Nej, virkelig? Bare på en anden måde. Ja. Hvorfor sagde hun ja? Det er der ingen, der hører noget om det der. Nice. Ej, oh my god, det er sådan en engelsk stemme, de har taget direkte. Det kunne de ikke lige genindspille. Kan vi vide, hvordan det sker, hvis jeg begynder at fail og slet ikke trykke noget? Jeg kan godt vide det. Jeg trykker faktisk forkert der. Sig mig, fremmed. Hvad hedder du? Hvorfor spolerer nuet? Jeg forstår ikke. Vingerne! Hvad der sket med Clockwork-vingerne? Hvad? Hvordan? Hvem kunne jeg... Cooper! Men... Hvordan har han givet hende en... What? I don't get it. Clockwork-vinger. Jeg er bare løbet ud med dem. Jeg dækker din flugt med den fjernstyrede helikopter. Lad mig tage mig af vagterne. Du fortsætter bare. Kan jeg ikke stå stille eller sådan noget? De er godt nok tunge! Kan jeg bare smadre? Kom så, det er bare sådan en stinkbomber. Hvorfor går den vej? Det er forkert, din nabe! Det er ikke et kæmpe plastik, det er ikke været så svært at gå rigtigt. Det var nemmere, hvis jeg kunne stå stille. Flot, Bentley! What? Hvordan døde han? Var det mig selv? Var det mig? Kan du skade ham med bomberne eller sådan noget? Hvor? Hey! Why game? Why can't I stand still? Farvel. De er godt nok tunge! Farvel. Den bliver tæt. Skubber jeg ham med den her?
Nej, det gør jeg ikke. Farvel. Ikke langt endnu. Hvorfor er der et liv? Hvad skal jeg bruge det til? Der er en flaskepost. Vi er næsten hjemme. Ja, du kan også bare gå den direkte vej i stedet for. Oh yeah, you has it. Slow down. Men... Hvor blev Sly af? Efter banden og jeg slap væk med Clockwork-vingerne, droppede Carmelita sit dæk og begyndte at arrestere til højre og venstre. Med et ødelagt omdømme var Rashaan tvunget til at flygte fra sin egen fest. Nu skjuler han sig et sted dybt inde i junglen. Banden og jeg tog på ferie og satte kurs mod Bollywood. Der skulle noget til, men det lykkedes os det sidste at få Lester Murray ind på scenen til en ægte indisk musical. Det glædede mig, at gutterne kunne komme lidt af, men Rashaan var stadig derude. Og på en eller anden måde vidste jeg, at tingene snart ville blive svære. Ja, pas på. Han har krydderier! Han er farlig! Jamen, folkens. What? Det var den samme person. What the hell? Nu er man bare sur nu, og man er så sindssyg. Ah! Men ja, folkens. Jeg tror, det her det er et godt tidspunkt til os at sige mange tak for smed i den her episode af Sly 2. Så ja, jeg vil bare sige mange tak for smed. Og ja, se jer.